Hej. Hej. Det er en fin tegn, du har da. Tak. Hvad skal du have for? Jamen, hvad vil du give? Jo, 500 kroner. Jo, det er bare fint. Tak. Værsgo. Værsgo. Jamen, så smutter jeg ikke. Hej. Hej, hvor du får de der penge fra? Jeg har lige solgt en tegning for 500 kroner. Det går ikke. Du ved godt, at skatten skal have nogle af de penge der. Nå. Jamen, altså, vi skal have 60%. Det er 300 kroner. Og du ligger voldsomt. Ja, det er til... Du kan se herovre. 60%. Det er topskat. Og du tjener tydeligvis topskat, når du sælger sådan en grim tegning til så meget. Nå. Så det... Jeg bliver nødt til at tage 300 kroner her. Det rører hen til sygehuset, så de fattige børn og syge børn kan få noget at spise og sådan noget. Så, nå, men du må hygge dig med dine 200 kroner. Vi må da. Nu har jeg lige tjent 500 kroner, og jeg har 200 tilbage på grund af topskat. Det er en topskat. Det er noget lort.